Hej Tobias. Hej Tobias. Jeg ved godt, du ved ikke, hvem jeg er. Men det er ikke pointen. Det jeg vil snakke om nu, ser du. Jeg har lige set din video, som jeg har lavet en respons til, fordi jeg får lov til at skrive en kommentar til din video. Du har faktisk fat i noget der med Twitter og Facebook. Jeg vil så sige, at okay, du tænker ikke så meget over det der med Facebook-venner og Twitter-followers. Jeg er mere til Daily Booth, som er en helt anden ting. Eller det er det faktisk ikke. Det er en blanding af Twitter og Facebook. Næsten. Ikke helt. Det er måske rigtigt nok, at det er sådan lidt mere hvorfor vil du ikke være venner med mig? Når man er på Facebook. Men så er der på Twitter, der er det sådan lidt man vil jo gerne have folk, de synes, at det er interessant, og det er sådan der med, at man er lidt selvglad en gang imellem. Altså, det skal der også være plads til en gang imellem. Men det var okay, altså en gang imellem rigtig mange gange gjorde jeg ikke, og jeg gjorde lige meget. Selvfølgelig hvis man ikke rigtig synes, at man, altså jeg ved ikke, jeg unfollow folk, fordi at jeg synes, de spammer, eller ikke er noget interessant, eller også er det bare fordi, at jeg vil helst ikke følge så mange, og så er det sådan lidt, okay, det kan helt være lige meget. Altså ikke fordi, at en person er fuldstændig ligegyldig, måske for en, men at, okay, det lyder forkert. Men når jeg sidder og unfollower folk, så er det ikke fordi, at jeg keder mig. Det er ikke sådan, nu keder jeg mig. Jeg vil unfollow folk. Nej, faktisk bare fordi, at jeg er nederen. Fordi at jeg vil have sådan orden i det hele. For eksempel på Daily Booth, der er der 567, der følger mig. Og jeg følger kun 21. Ja, der er 34 på Twitter, så derfor er der ikke noget sådan i. Det kommer an på, hvordan man går op i det. Altså, der er nogen, der går efter det der med rigtig mange followers. Der er også nogen, der går efter det der bare med at få en masse venner og fornuftigt. I forhold til mig, jeg er bare nederen og går op i det der med followers og få venner. Altså forever long. Jeg så ville sige, det var, jeg ved ikke, hvad jeg vil sige. Jeg vil bare lave en respons, og det var sådan lidt nederen, fordi jeg ved ikke engang, hvad jeg skal snakke om. Jeg snakker bare angående det der med, hvis det er en, jeg er gode venner med, og jeg snakker rigtig meget med, og så lige pludselig, at det begynder at unfollow en, så det betyder, at du ikke vil snakke med mig. Og der svarer personen ikke, så finder man så ud af, okay, det er derfor. Og det var altid, at man snakkede rimelig godt med. Men sådan er det bare. Livet er koldt og råt uretfærdigt, som min gamle kolonmand sagde, selvom det var min far. Lige meget. Ikke så meget mærke til, det har jeg allerede sagt, men jeg lægger ikke så meget mærke til det der med Facebook-venner, med mindre det er nogle af mine meget nære venner. Jeg ved det ikke. Det er ikke sket for mig endnu. Skal det ske? Skal det ske? Det kan godt være, det sker. Lige meget. Så meget går jeg egentlig ikke op i Twitter. Jeg er ikke så meget på Twitter. Det er måske derfor. Okay, det her det er fuldstændig meningsløst. Du burde stoppe den her video. Men jeg ved bare ikke helt. Jeg laver en meningsløs video lige til dig. Værsgo. Fremmede person, som jeg ikke kender, som er bare lige mig, som jeg siger her i Sønderjylland. Farvel.